Du skal nu til at se en fuldkommen urealistisk film om en helt ualmindelig familie fra den sydsjællandske by Sukkerbæk. Far har lige været på tanken og købt fredagsslik. Jeg har været på tanken og købe fredagsslik. Så skal vi rigtig hygge os, siger mor. Så skal vi rigtig hygge os. Far spørger, om børnene har glædet sig til at se Disney Sjov. Har I glædet jer til at se Disney Sjov? Det har de. Det skal være rigtig hyggeligt, så mor tilbyder børnene 41 sukkerknaller. Mor giver børnene 12,5 sukkerknald mere. Mor vil gerne gøre børnene glade. Mor kommer med mere sukker og mere sukker. Nu synes mor, de har det rigtig hyggeligt. Nu har vi det rigtig hyggeligt. Men mor, jeg troede, vi skulle se Disney Sjov. Hvis du vil se, hvor meget sukker I har på bordet derhjemme, så gå ind på Tandlægeforeningens hjemmeside.